I vores AT-forløb har vi arbejdet med lyd og sensor, og hertil fik vi stillet følgende problemstilling. Hvilke forskelle er der mellem marsvin samt sælers og menneskers brug af høresansen til orientering? Ja, og i det her AT2-forløb, der har vi brugt den naturvidenskabelige metode, hvor vi først og fremmest har fundet et problem eller et emne, som vi ligesom skulle gå ind i og undersøge, kan man sige. Og ud fra det, så har vi så opstillet en hypotese, som for eksempel kunne være om de her sæler og marsvin, som vi jo så har arbejdet med. Og ja, ud fra den her hypotese har vi skulle lave nogle undersøgelser, og vi har også lavet nogle forsøg, som vi også vil komme ind på nærmere senere. Men ja, vi har lavet nogle forsøg og nogle undersøgelser, og ud fra det har vi også lavet nogle observationer, altså noget data og noget statistik. Og det har vi så sammenlignet, for så til sidst at kunne finde frem til en konklusion, hvor vi enten har kunne bekræfte vores hypotese, eller afkræfte vores hypotese. Og hvis vi afkræfter vores hypotese, så skal vi så opstille en ny hypotese, og så gøre hele det her igen, lave flere undersøgelser, observationer. Og hvis vi så kunne bekræfte vores hypotese, så skal vi så finde en måde at formidle det her på. Ja. Ja, og da vi så var på Fjord og Bælt, der blev sælernes hørelse testet, hvor det var, at det så blev bekræftet, at de kunne høre op til 20.000 hertz, hvilket vi mennesker, der sad og kiggede på, imens forsøget foregik, vi kunne ikke høre den her lyd. Da vi så kom tilbage til skolen, der testede vi vores egen hørelse, også i gruppen, og der fandt vi så ud af, at vi kunne høre op til 17.000 hertz som det maksimale. Ja, og så senere på skolen, så lavede vi et forsøg om lydens hastighed. Og det gjorde vi ved, at vi havde opstillet 2 mikrofoner, der pegede i den samme retning. Og så havde vi så har vi sådan lavet forskellige afstand. Det kan også læses her på tabellen. Og vi brugte 2 træklodser, og så klappede vi den sådan hen mod hinanden, så det gav en lyd. Så kunne man så se, hvor lang tid der gik, før lyden ramte den ene mikrofon, og så den anden mikrofon. Og tabelværdien for lydens hastighed, den er på 343 meter i sekundet ved 20 grader Celsius. Og vi fik vores til 326,48 meter i sekundet. Man kan jo sige, at der er en vis forskel der. Men det kan jo så være, at rumtemperaturen den ikke var helt præcis 20 grader Celsius, eller vi havde aflæst forkert. Ja, og da vi var på Fjord og Bælt, observerede vi også marsvinene og sælerne hver især i et kvarter, og noterede, hvor mange gange de kom op for at trække vejret. Og i bassinet med marsvin, der var der 2 marsvin, og derfor dividerede vi resultatet med 2 for at få svaret for 1 marsvin. Og vi gjorde så det samme med sælerne, hvor der så var 5 sæler, og derfor dividerede vi resultatet med 5 for at få svaret for 1 sæl. Og marsvinet kom i gennemsnit op 2,7 gange i minuttet, og sælen kom i gennemsnit 0,9 gange op i minuttet. Ja, og det vi så har fundet ud af ved de her forsøg, det er, at marsvinet jo gør brug af ekolokalisering til at orientere sig under vandet. Og det vides dog ikke, om sæler gør brug af det samme, men vi ved i hvert fald, at begge dyr har et bredere hørespektrum, end vi mennesker har. Når vi mennesker skal orientere os inde i et mørkt rum, hvor vi intet kan se, der gør vi også brug af vores høresans. Det kan fx illustreres ved det her forsøg, som Sinsa hun før forklarede. Det her med, at hvilken tid der går fra, at lyden rammer den ene mikrofon til den anden, der gør vi mennesker brug af lidt af det samme til at orientere os, nemlig det her med, når det er, vi skal finde ud af, hvorhen en lyd befinder sig inde i et rum, så handler det om, hvilket øre lyden rammer først. Så derfor så har vi altså fundet ud af lighed og forskellen mellem vi mennesker, marsvin og sælers brug af vores høresanser.